I dag er det en lille deling her fra skoven, fra skovens magi. Man kan høre fuglene, og så er der den sansning af træernes rodfæstethed og kronerne, der åbner sig op mod himlen. Så uanset hvor jeg er i mit liv, hvad der foregår, når jeg kommer her og sætter mig, så er der bare noget, der falder på plads. Noget, der overenstemmer sig med træerne, med skoven. Så denne magi vil jeg gerne dele med dig og lige tage dig med på en lille rundtur her og se, hvordan der er åbne områder, som der nogle gange kaldes på, og andre gange mere lukkede. Tak for at være med.